Rasmus Hania i Patryk Kędziora Czarnisówsk. Walka w wadze do 69 kg, numer 38. Mamy pierwszą rundę. Rasmus, den dybe højre med, han går sin dobbeltbrænd. Vi skal sætte tempoet på. Kom igen. 2 op til hovedet, kom. Det skal være hurtigere med de parader. Lige stød. Hurtighed. Ja, Peter. Her, igen. Ja, igen. Lidt
Du er langsom med de hænder der, Rasmus. Kom, sæt dig. Optrækker der også. Hvad er det, vi fedt spiller over? Varme? Varme. Du har fået hele dagen og fik op med næste. Ikke også? Så der er ikke nogen undskyldninger for at gå ind og få det her. Alle beskyder sig selv for en sejr. Det, der er vigtigt her, det er, at vi ligger klar til hele tiden. Man skal mange pause. Og så være hurtigt på de her 1-2 rum op i hovedet, og være der igen 1-2. Og han står til dommer, så skal vi ud. Men det er dig, der skal lave ting, du kan udvikle, det er dig, der skal lave det, det er dig, der skal vise sig. Så hele tiden er lidt presset på. Ring wolny, druga runda. Bokser vi igen. Kom. Han er træt, Rasmus. Nej, de her pauser. Kom nu, Rasmus. Ja, det er igen. Han går lige derovre, mand. Ja. Kom igen. Dybt, når han går der. Videre! Du har ikke tid til andet! Dyb! Ja! Og så bliv der, mand! Og igen! Videre! Dyb dig, mand! Og bliv der, når du er med at gå væk, mand! Efter ham! Kom nu efter ham! For helvede! Hvad fanden holder du pause på, mand? Kom nu, Rasmus! Kom nu arbejde for pokker, knæk! Dyb! Ja! Fortsæt, kom nu! Han kan ikke mere! Hvad med at hoppe 20 meter væk? Han er træt, mand! Nu vil jeg Rasmus! Kom nu i gang, og jeg vil flytte dig frem med en stok dobbeltbarer! Kom nu videre, Rasmus! Kom nu! Du skal lave noget med de hænder for helvede! Ja! Fortsæt! Der skal arbejdes, Rasmus! Kom nu videre! Lige ned. Hvad fanden sker der, mand? Dybt, når han står i de dobbeltbarader, sig det nu! Ja, igen! Slå nu for helvede, mand, du går ud bag! Videre! Zakończyła się druga runda pojedynku na 38 kg pomiędzy Rasmusem Arntzen z Dania i Patrykiem Kędziolą, Czarny Sus. Do kolejnego pojedynku przygotuje się Piotr Olczak z Parka z Łodów i Kacper Sikorski Olin Szczecin. Stående, og så arbejder du på, og du følger ham hele tiden, og så skal man den højre med hele tiden, og kigger hullerne. Han er helt åbent dernede. Træk og slå. Okay.
skære ham af, og så ligge på armen. Der skal være 100 kilo, der skal være enkelt som alle sammen. Og det er din sejr, den her. Du bliver snydt, fordi du ikke gider lave noget. Nu tager vi den. Nu er vi varme. 3 minutter, og så æder du kraften af dig selv. Det er en sjov skyld, vi har levet, vel? Nej. Ringball numer 3. Dommer, det er helt sindssygt. Ned med den her! Sådan, ja! Uda! Kom nu, arbejde! Lige 3 minutter kan du lave noget i. Kom videre! Ej, nu stopper det, mand! Nå, giv ham da nogle point for helvede, lortedommer, mand. Kom nu, Rasmus! Du bliver snydt, så du skal arbejde! Du skal arbejdes hele tiden! Dybt! Kig nu på ham, han er helt op dybt, mand! Rasmus, han er træt, mand! Ja! Igen, mand! Vi ved! Rasmus, der skal pres på! Kom nu! Kom nu! Paraden er, så skyder du ham! Op til hovedet, to, kom nu! Kom nu, Rasmus, du skal ære dig selv her! Kom nu! Han er træt, mand! Kom nu! Kom nu, Emma! Vi er nødt til at fortsætte! Vi er snydt her! Kom nu, du er ikke skidt! Kom lige, du vil vinde dig helvede! Kom nu, læg pres på for helvede! Dyb! Kom nu, dyb! Igen! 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 Arbejd nu for helvede, knægt, i stedet for at stå og tage imod! Kom nu med de parader, så tænke! Sådan, ja! Kom nu, Rasmus, de parader for helvede! Kom nu med sidste for satan! Dybt! Kig nu ud på siden! Slå nu lidt til ham, i stedet for det der danseri! Hvad med at stå og kysse med ham? Træk vejret, træk vejret, træk vejret, træk vejret, træk vejret, træk vejret, så 1, 2, 1, 2, 1, 2. Za chwilę werdykt pojedynku, który ogłosił przed Malarinką. Przed nami walka numer 39, waga 69 kg. Piotr Olczak z Karta Złotów i Kasper Sikorski z Szczecin. Walce numer 38, waga 69 kg, na punkty 26 do 20 wygrywa Arcen Raz Poznania. Przed nami pojedynek numer 39, waga 69 kg.